Hvis vi lærer en ting om coronapandemien, så er det vel, at vi må forstå, at fremtidens pandemier kan være hvad som helst i virkeligheden. Mit navn er Lone Simonsen. Jeg er professor på Roskilde Universitet, og jeg forsker i pandemier. Det har jeg gjort de sidste 20-30 år. Så hvis man ser over de sidste 130 år, så har der været sådan epidemier med jævne mellemrum, og de har typisk været influenza-vira. Så i lang tid så tænkte man, at det bliver nok sådan en influenza-virus hver gang. Men jeg begyndte at tænke på, at det kunne også være en coronavirus, og det var fordi, at vi havde en voldsom trussel med SARS i 2003, det er en coronavirus, og så havde vi en trussel igen siden 2012 med MERS. Og så gik det op for mig faktisk, at vi har jo flere forkølelsesviraer, som kommer hver vinter i den samme familie, så de må jo engang have været pandemier. Så det her må være en familie af viraer, som faktisk har det i sig, det der med at blive en pandemi. Så hvis man ser historisk på pandemier, så er de simpelthen formet det samfund, som vi har. Man kan se store pandemier i 1700 og 1800, som simpelthen var så voldsomme, at de kontrollerede populationen og holdt den nede i meget lang tid. Så det er jo, vi havde næsten glemt, at det kunne gå sådan der. Og det er den sidste gang, vi har haft noget som helst alvorligt. Det har været som folk kan huske, det er 1918 spanske syge. Og nu har vi her så 100 år efter en, der også virkelig er i den skala. Så de historiske pandemier kunne gøre så meget, altså slog så mange, for eksempel pesten kunne slå så mange mennesker ihjel, at der var helt nye situationer i de samfund, som den havde været igennem. Måske 20-30% af alle mennesker var døde, så det har selvfølgelig været nogle kæmpe omvæltninger. Jeg tror, at det vi vil huske covid-19 for, det er, at vi måske lærte, hvad hygiejne kan gøre for os. Altså vi ser for eksempel, at sæsoninfluenza pludselig er blevet væk. I den sydlige hemisfære har de lige været igennem den normale influenza-sæson, og de har næsten ikke set noget influenza. Det er helt uhørt. Og det regner vi med har noget at gøre med al den hygiejne og al den distance, vi holder til hinanden, som en del af vores forsøg på at undgå covid. Det andet eksempel på, hvad vi har oplevet, det er, at vi måske ikke behøver at være så syge i institutionerne. Vi behøver måske heller ikke at bruge så meget antibiotika. Så antibiotika er gået ned med 70% af antibiotikaforbruget. Det er også nogle eksempler på, at man ligesom lærer en ny måde, vi også kan leve på. Noget andet interessant ved covid-pandemien, det er, at den har virkelig fungeret som sådan en slags fotografens fremkaldervæske. Den har simpelthen gjort dårligheder i samfundet meget, meget tydelige. Så nogle eksempler er for eksempel i USA, hvor man ikke har sundhedsforsikring, så man ikke kan tage på hospitalet, uden det koster en bondegård. Så nogle ting pludselig bliver meget synlige, ligesom alle mulige uligheder i forskellige samfund. Når man ser gæstearbejdere i Singapore have nogle store udbrud, fordi de lever under dårlige omstændigheder. Det er alt sammen sådan nogle synlighedsgørelser af problemer, som er i vores samfund. Så det er jo også noget, man skal tænke på. Hvis jeg skal sige en optimistisk ting om den her pandemi indtil videre, så er det, at vi faktisk der viser, at vi har været rigtig gode til at kontrollere den. Det er helt uhørt, at man kan holde sådan en pandemi nede på den måde, som vi har været i stand til ved at lukke lande ned og hygiejne og distance. Og vi tror, at det har alt muligt at gøre med, at den her virus slet ikke er særlig demokratisk. At det er nogle få mennesker, der spreder det meste af sygdommen til videre. Så hvis man kan stoppe de der få superspredere, eller supersprederbegivenheder, så kan man faktisk kontrollere den her sygdom rigtig godt. Så det vigtigste, man skal holde øje med, det er, at man ikke skal befinde sig i tætte rum med en masse mennesker, man ikke kender, og som råber og synger eller et eller andet, så viruset rigtig kan sprede sig. Det er simpelthen en virusfest. Det skal man prøve at undgå. Vi er jo kun et meget lille stykke inde i covid-19-pandemien. Nogle tror måske, at vi næsten er færdige med den, men hvis man ser på bloddonorstudier, så kan man se, at kun 2-3% af Danmarks befolkning faktisk har antistoffer og har været igennem sygdommen. Det vil sige, at vi har meget, meget langt igen, eller også får vi en vaccine, som virker. Og en eller anden dag, så kommer vi over det her, og så er det her en historie blot. Men så er det jo helt klart, så kommer der nye pandemier. Det har vi set historisk. De kommer igen og igen og igen. Vi ved, de kommer. Vi ved ikke, hvad for en virus det bliver, og vi ved ikke, hvor alvorligt den er. Så hvis vi vil lære en ting om coronapandemien, så er det vel, at vi må forstå, at fremtidens pandemier kan være hvad som helst i virkeligheden. Vi er vant til, det influenza. Nu har vi prøvet coronavirus-pandemien, og hvad der kommer i fremtiden, det kan vi ikke vide. Det kan være en helt anden virus.